Goddag alle sammen. Og i dag, jeg behøver ikke engang sige det. Det eneste, jeg vil sige, det er hej, og jeg vil sige, at jeg ikke har uploadet lang tid, og har spillet mange forskellige spil, uden at have optaget det, så jeg vil bare vise, hvad jeg spiller for det hedder Rivals. I har måske ikke hørt om det. Det handler om, bare et skydespil. Han er ikke helt andet om skydespil. Nå, men det er i hvert fald det, jeg vil spille i dag. Jeg har øvet mig. Jeg er level 64. Jeg har allerede spillet det på forhånd. Ja. Jeg tænker bare, at jeg begynder det første. Det her bliver 1v1, så hvis I ikke gider se det, så kan I vel bare finde en anden video. Gå ind i training ground. Never mind. Jeg har ikke engang tænkt over, at jeg ved, at min stemme lyder anderledes. Nu er det så lang tid siden, jeg optager en video. Altså, måske er det rigtigt, eller ja, nok ikke. Okay, jeg ved, hvilken band jeg vil tage. Jeg ved ikke engang selv virkelig. Telefonspiller, virkelig. Jeg tror, jeg er færdig. Nej! No. Lad os håbe på det bedste. Ja, det bliver sgu godt. Jeg er så fucking heldig. Let's go. Hvad er det her? Hvad er mit? Jeg sigter forfærdeligt. Okay, han er level 99 og telefonspiller. Problemet med telefonspillere er, altså, jeg viser respekt for dem, men problemet er, at Rivals har valgt at give dem sådan, så de har... Hvis de sigter på mig, så skyder de mig bare automatisk. Ja. Det er sådan, det fungerer, og det gør mig lidt irriteret. Så, ja. Derfor respekterer jeg heller ikke sådan virkelig telefonspiller. Det var også rigtig svært bare at kunne sigte. Det skal man lære, og så skulle spille mig rigtig nemt. Fuck, laver mig. Jeg troede, jeg brugte kniv. Hvad stiger helt just. Ja, helt just laver level. Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til. Han laver en joke. Ja, jeg så ham. Ikke spørge på den. Jeg prøvede så sikkert at flik. Sæt på at tabe der. Hvad stresser egentlig? Det var et godt spil. Advice til alle derude til boldspil. Aldrig noget, som er for sur. Okay, så jeg gør det igen, så snyder jeg ham. Tyklumse! Hvor sniper der bare kan backstab mig. Man må ikke være så klog, det ved du jo godt, ikke? Ja, okay, måske er jeg nok bare for dum. Anyways. Jeg har brugt mange af mine nøgler. Hvad får jeg den til? Handgun. En af de ting, som jeg bruger mindst. Faktisk måske den, jeg bruger helt mindst. Okay, 1v1, det prøver jeg igen. Woohoo! Shooting range, RK, Uzi, knife, Molotov. Altså, jeg er næsten begyndt på at få en rutine i det her training ground, som det hedder. Ja, vil jeg altid kunne huske de loadout, som jeg vil have.
Hvad vil jeg have? Jeg vil have... Random. Ham her er så klog. Station. Den har jeg faktisk ikke tænkt over. Den er faktisk sådan lidt god. Virkelig også lidt sent, jeg laver den her video her. Men det er min fredag, så jeg behøver ikke virkelig tænke så meget om min sengetid. Og hej jo, jeg teleporterer heldigvis lige. Eller har jeg skizofrenia? Okay, han ved, hvor jeg er. Og det var så fedt, hvis jeg havde en RPG, så kunne jeg bare skyde en missil lige ind i hans ansigt. Det var så sjovt. Anyways. Nej, jeg siger det ikke for at lade som om jeg er sindssygt eller noget. Jeg siger det bare, fordi det vil faktisk være rigtig sjovt. Vent et sekund. Hans telefonspil. Hvordan i alverden? Han sikrede på mig først. Hvordan filen havde han ikke fundet mig der? Ved hvad han er mig? Nej, jeg tror han går op til mig. Måske er det faktisk lige præcis det, han gør. Så heldig. Jeg er vel også rimelig heldig. Altid. Hvad er det sådan en halvt no-scope? Oven på den her har jeg næsten prøvet før. Kommer jeg næsten til at gætte, hvor jeg er. Okay, der er fundet. Ja, okay, jeg tror, jeg vil snige op på ham. Han ved nok, kommer rundt om hjørnet. Ja, se. Rely på dit autoshoot. Der er blot har skabt 500. Har jeg kun lavet headshots? What the skibbity? Var han AFK? No mind. Ja, han kommer aldrig nogensinde i de 2 år, han har levet. Michael han levet i 2 år. Jeg kommer aldrig nogensinde til at vide, hvor jeg er. No mind, jeg tror han fandt mig. Yeah! Det er jeg igen. Hvor mange? Nå, eller har jeg... Hvad? Mit mål er at level op i dag. I hele den her video her. Jeg har lige fundet på det. At level up, det er vel bare at spille spillet så. Jeg tror bare spille spillet. Mange games har jeg taget egentlig. Arena, ham her var hurtig, så han er computerspiller og level 25. Skulle være nemt. Så gud han ikke kan høre mig lige nu, fordi så vil jeg nok være rimelig rasende på mig. Jeg er altså så glad for den første runde, så har man så meget tid til at vælge sit loadout. Og hvad fuck laver jeg? ...150 har jeg skadet. Okay. Det bliver jeg lavet headshot. Det er det eneste, jeg har gjort. Okay, hvis han kommer op her, så headshot jeg bare. Never mind. Jeg må så om bag en væg, måske. Wow. Siden hvornår var level 25 spillere god til spillet? Ja. Wow, jeg tror virkelig bare, han vil. Hvad? Hvis jeg dør? Ja, jeg dør. Hold da kæft.
Og jeg er ked af, hvis jeg banner, altså... Jeg har nok for at se mig spille spillet, ikke min men jeg sværger med hele mit liv. Jeg er ked af det der modstander. Det var ikke et headshot. Det var på brystkassen, altså. Helt af. Det er jeg ked af. Hvad? I alverden? Og ingen nøgler. Det er meget mening. Hvad er min tasks? Har jeg allerede klaret min Never mind. Eliminations. Det skal bare 9 mere. Det er en del. Nu er det så for en nøgler. Let's go. Okay, don't look at the flashbang. Navnet giver sig selv, så. Nej, tak for tipsene, Rivals. Det kan måske det bliver sidste game, så stopper jeg videoen, fordi jeg gider ikke at lave en video for altid. Jeg bliver selv træt af det. Jeg redigerer faktisk ikke mine videoer, hvordan vil jeg blive træt af det? Og jeg mener, træt af at spille. Tak. Og skifte til computer, fordi PlayStation har faktisk også det der aimlock noget, eller aimbot 2.0. Kniv? Det var faktisk godt klaret. Hey, hvad laver han der? Det er så... Nej! Shit, jeg disconnected mit keyboard. Jeg håber, I stadig kan høre mig. Oh my god. Oj, crasher mit spil? No way. Hold det. Sådan der, nu kan jeg spille igen, og jeg kommer tilbage til mig, der er død. Det bedste, jeg kommer tilbage til nogensinde, var. Hey, yo. Godt, let's go. Jeg sværger, jeg burde ikke spille så godt i dag. Jeg har fået en instinkt med bare at sigte efter det skib i hovedet. Ja, bare... Ah! Hvad? Han kiggede ikke på mig. Ja, nok bare lag. Folk måske kan tabe den her. Sidste runde jeg spiller, taber jeg. Ej, jeg vil have revanche næste gang jeg spiller. Selvom det ikke engang kommer til at være den samme spiller, jeg spiller imod. Hvor klikker jeg lige på F og C på samme tid. Nå, heldig med mine fingre i dag. Hold da op. Skal det energi for slikket, fordi det er fredag. Og jeg kender mange folk derude, som faktisk også får fredagsslik. Ja. Skidt der var fået al min energi for. Og backstab og har det skadet mig mere? Hvor kunne han? Jeg bliver nødt til at drille ham lidt. Kan jeg sgu da ikke gøre dårligt til spillet. Nej. Jeg får han tyk mand. Eller one shot. Oh my god, jeg kunne selv regne ud, hvor meget liv han havde. Han havde sådan 20. Han er faktisk perfekt. Jeg dræbte ham med 4 skade ekstra. Jeg har virkelig trænet min matematik, uden at have lavet mit hjemmearbejde. Det der, det er ikke okay. Hvad? Nå. Jeg fik en nøgle i de her kampe her. Nå. Jeg håber, I har det godt. Ha' en god dag, og ses senere.